Gudenåen, med tilslutning af større og mindre vandløb, har sin udmunding i den 30 km lange fjord, her hvor bakkedragene på nord- og sydsiden nærmer sig hinanden, og hvor der var skabt et overfartssted. I dette naturgivende knudepunkt anlagde mennesket en havn over et bysamfund. De kaldte stedet for Randås, senere Randers. Datidens muligheder for transport af større varepartier til lands var besværlige og kostbare, og havnens placering dybt inde i det frodige land var en naturlig løsning på handelens krav til transport. Trods den lange, smalle fjord med ringe vanddybde, vanskelige manøvreforhold for sejlskibe og træskibenes sårbarhed over for isforhold, så anløb mange skibe dog havnen, hvorfra der var forbindelse med pramme, de såkaldte koge, helt til Viborg og Silkeborg. Efter en række opgangsår viste handelen i 1759, at den havde forstået havnens vitale betydning for det store opland. Den 18. oktober underskrev borgerskabet et havnereglement, der blev publiceret på byens rådhus den 18. juni 1760. Af reglementet fremgik, at havns og byens regnskaber skulle holdes adskilte, og der var anvisninger og påbud, der skulle sikre sejløbets dybde og fri passage. Første opgave var udvidelse af bryggen mod øst. I 1765 besluttede man at bygge en uddybningsmaskine, der blev taget i brug i 1770 i farvandet neden for Ugelhuse, de syv veder. Allerede i 1773 måtte man indstille arbejdet. Kassen var tom, og de få indtægter blev benyttet til nødtøfte vedligeholdelse af bryggen, mens fjorden blev overladt til sig selv. Samme år blev Johan Karø borgmester, og ansporet af sine to svogere, Rasmus og Hans Christian Hansen, købmænd og skibsredere og ophavsmænd til en vinterhavn i Udbyhøj, blev der indledt en række forbedringer for skibsfarten på Randers Fjord. Karø fortsatte initiativerne fra 1759. I 1792 blev der dannet en ny havnekommission, og i årene, der fulgte, blomstrede livet omkring havnen. To købmænd og en dristig borgmester gjorde udslaget. Men ulvetider var under opsejling. Krigsårene 1801-1814 var skæbnesvanger for byen. I alt 66 skibe blev opbragte, forliste eller solgt, og den efterfølgende landbrugskrise tog modet fra de fleste inden for lokal skibsfart. Men igen var det driftige købmænd, der tog initiativet. Dampmaskinen skulle hjælpe havnen til nye tider, og den 25. marts 1841 så man følgende annonce i Randers Amtsavis. Aktionærerne i det her på fjorden påtænkte dampskib bedes om førstkommende fredag den 26. kl. 4 eftermiddag, enten selv eller ved befuldmægtiget at give møde på rådstuen, hvor en sag, dampskibet angående, vil blive at forhandle. 1. juli 1843 købte aktionærer havnens første dampdrevne slæbebåd Martello. Der var tale om en hjuldamper bygget af træ, og i avisen annoncerede man med tilbud om buksering og passagersejlads. Til uddybning af sejlrenden købte havnen to hestetrukne søbakker på en auktion på Holmen. Købet kom i stand takket være et lån fra sparekassen for Randers og omegn på 15.000 rigsdaler. Men den hestetrukne søbakkers tid gik mod sin afslutning, og dampmaskinen holdt sit indtog. I 1867 anskaffede man den første dampmuddermaskine, og nu tog udviklingen fart. I 1881 kom Uller, den første skruedrevne slæbebåd, og her var der noget at bygge videre på. Det 20. århundrede startede med uddybninger og udretninger af sejlløbet, mest synlig ved Mellerup, hvor det krumme sejlløb Raden omkring Karreholm blev afløst af en 2 kilometer langt og snorlige, i folkemunde kaldet kanalen. Med de forbedrede forhold for sejladsen ændrede billedet af skibsfarten på havnen sig, og kraven til slæbebåden medførte, at man i 1909 lod Uller afløse af en tip-top moderne slæbebåd, bygget i Bremerhaven til Randers havnevæsen, Bjørn. Den var 26,5 meter lang, 8 meter bred, udstyret med en dampmaskine med 450 hestekræfter, og i alle henseender beregnet til at løse de opgaver, som den ville møde på havn og fjord. I sommeren 1938 sejlede jeg første gang med Bjørn som gæst. Skibet fremstod endnu, som dengang det ankom til Randers Fjord i 1909. Kulfyret, to redningsfartøjer i Davidder,
projektørkasse i stævnen, og styrmanden boede agter i eget kammer sammen med fyrbøder og matroser. Besætningen var dengang på 6-7 mand, afhængig af hvad opgaverne gik ud på. Industrialiseringen betød, at skibene blev større, og Randers Havn oplevede et opsving. Det betød, at der var stor mangel på såvel kajplads som oplagsplads. Tyvholmen var nu fuldt optaget. Det her kort, sådan så den næste uge, den gamle havn i mine drengeår, der var jo træbroen over til Tyvholmen her, og så gik vi hen, og hen ved enden, der var det lille bådværft, og her lå Bjørn, og så var der kulplads, og så var der fiskerne, de havde der rusepæle, og hen på den vestlige ende, der lå et stort ishus, og det var bryggeritor, der ejede det. Allerede i 1927 havde havneudvalget en plan klar, der skulle ændre havnebilledet totalt. Den omfattede uddybning til 7 meter, og ved omlægning af Gudenåløbet at skabe mulighed for kajudvidelser og havnearealer, der ville dække behovet mange år frem. I foråret 1931 var arbejdet i fuld gang, og 1000 af kubikmeter mudder blev pumpet ind på spulefelter langs fjorden. Den 12. juni 1933 havde havnen fået den struktur, som vi kender i dag. En moderne arbejdsplads. Havnekontor udøver havnemesteren den daglige ledelse af havn og fjord, assisteret af en havneassistent og kontorpersonale. Nyeste kommunikationsmidler samt EDB er til rådighed. Og ved elektronisk overvågning af vandstand, såvel i Udbyhøj som i Randers, ønsker man at kunne advare så tidligt som muligt om risiko for oversvømmelse. Randers Havn svarer lille Bjørn. Du får lige en vandstand, lige et øjeblik, så tager lige en frisk. Ja, lille Bjørn, vandstanden i Randers er minus 44 ude på høj, minus 37. Det var i orden, tak skal du have. Ja, selv tak. Og at drive Randers Havn er jo en blandet landhandel, for vi har jo både fjorden, som er 28 km lang, som er nok er Danmarks længste arbejdsplads, og vi har selve havnen, som består af mange opgaver. Det er vedligehold af veje, af kajer, det er vedligehold af kraner, og i samarbejde med havneassistenten står for placering af skibene ved Randers Havn, placering af godset ved Randers Havn. Det er også en opgave, som vi udfører i samarbejde med havnens mæglere. Fra havnekontoret følges trafikken på fjorden. Skibe anvises kajplads, informeres om trafikforhold på fjorden, der modtages bestilling af kraner, fersk vand og meget andet. Ligesom vores landeveje, så skal søvejen også afmærkes. Det er mere besværligt at afmærke søvejen, og det kræver et godt samarbejde af hele besætningen, når bøjer skal placeres nøjagtigt. 32. Jens Ove løser mange opgaver. Her hjælper den med sine 900 hestekræfter en norsk coaster, der er kommet på afveje. Endnu en lang arbejdsdag er til ende, og Jens Ove kan gå til kaj.
Nogle skibe er så store, at de må have hjælp til at vende og til at forhale i havnen. Og her kommer Jens Oves manøvredygtighed og de 10 tons træk på slæbekrogen til sin ret. MS Agathe tangerer med 19 meter, grænsen for største bredde af lastede skibe. Skibet lastede 10.000 kubikmeter fibo, svarende til 110 lastvognstog. Også på land er der en travl hver dag for havnens personale. En stab på 14 mand under ledelse af havneformand Torkel Møller Hansen er til stadighed beskæftiget med vedligeholdelse af materiel og anlæg, drift af fyr og lysbøjer, bemanding af havnens flydende materiel og varetagelse af havnens servicefunktioner over for skibsfarten. Lillebjørn. Hvad er Lillebjørn her? Lillebjørn, nu går folk havmaskinen og sætter den frem og lægger ned til roklubben. Ja, det gør vi. Kraven om større skibe betyder større slitage på sejlløbet og omgivelserne. Og det kan være en kold fornøjelse for havnens folk at udbedre skader. Ja, ja, du skal have fat i den der bare. Randers Havn er en kommunal havn, og den overordnede ledelse varetages af et havnudvalg nedsat af byrådet. Det består af 5 politisk valgte, plus en repræsentant for henholdsvis arbejdstagere og arbejdsgivere ved havnen. Havnudvalget, de afholder møder efter behov. Vi har fast tilrettelagt 6 årlige møder, men er der behov for flere, så indkalder vi selvfølgelig til møde. Hvor der eksempelvis tager stilling til havnens forretningsforbindelser. Det kan være strategi, regnskab og budget. Det kan være indgåelse af nye lejekontrakter. Det kan være eventuelt differentiere priser i forhold til nye kunder. Og det kan være i forhold til større investeringer. Og det er vigtigt for os at fastholde, at Randers Havn det betragtes som en selvstændig virksomhed. Derudover så synes jeg også, det er vigtigt, at Randers Havn og Randers By, at det er én enhed. At det ligesom kommer så tæt på hinanden som overhovedet muligt. Det forsøger vi ved, blandt andet en gang om året, nemlig i Randersugen, at lave det, vi kalder havnedagene. Men ud over havnedagene, der vil jeg opfordre alle til, at de går ture, nyder naturen, nyder havnen, nyder de rekreative arealer, der er ved hele havneområdet. Ja, så she could be load ready in Fredericia with all holes ready for loading Tuesday morning, all going well, yes. Havnekontoret arbejder i det daglige tæt sammen med de 5 skibsmalere, hvis firmaer årligt betjener 900 skibsanløb. Vores rolle på Randers Havn er primært tilrettelæggelse af lastning, losning af skibe, selvfølgelig kontakt med den pågældende afskiber og modtager, kontakt til toldvæsenet, bestilling af los, trådsefædre, og det kan også være i ny og næ, behov for en slæbebåd, som vi bestiller på havnekontoret. Der er selvfølgelig andre ting og sager, andre fornødenheder, som skibene skal have foretaget. Det kan være sig bestilling af frisk vand, det kan være udbetaling af kontanter, det kan være lægebesøg, tandlægebesøg, og det kan være selvfølgelig alle former for reparationer. Okay. Og vi kæfter så meget Søren Knudsen, så bare vi den type bureauhøst, den rostadsryggen. Okay. Vi lader. Det var sådan, det var en årsid.
Et er et søkort at forstå, et andet skib at føre. Det gamle ordsprog passer meget godt, når man skal føre skib gennem den 30 km lange fjord. I Udbyhøj ved fjordens munding ligger losstationen, og herfra kan skibe få los ombord til hjælp ved navigering mellem indsejling og havnen. Gæsborg, Anders Bejler. Yeah, Anders Bejler, Gæsborg. Loseriet har virket i 200 år inden for fjordområdet. Indførelse af moderne kommunikations- og transportmidler har ikke alene muliggjort en regelmæssig arbejdstid for loserne, men har også frigjort dem fra bopælspligt i henholdsvis Udbyhøj og Randers. Og losstationen omfatter nu kun både mand- og losbåd, der kan bringe og hente los fra skibe. Randers Havn er en arbejdsplads i stadig udvikling, hvor gammelt forsvinder og nyt skyder op. Siden den store omlægning i 1933 er der opført mere end 800 meter kaj i Gudenåløbet, og de tilstødende arealer er bebyggede af havnerelaterede virksomheder eller udlagte til hårdt tiltrængte oplagspladser. SC Sørens varelager hører til blandt landets største, og styring af de tusinder af enheder sker gennem et omfattende EDB-anlæg. De nye haller herved holdt Frika Danmark, danner rammerne om en arbejdsplads for knap 100 personer. Her produceres rustfri ståltanke til alle tænkelige formål, bestemt for virksomheder i alverdens lande. Adskillige tanke er så store, at videre transport kun er mulig med skib, og Randers Havn sikrer således mange arbejdspladser. Det er ikke kun nyt blank stål, der afskibes fra Randers. Mange tusind tons metal og jern bliver mast sammen, klippet i små stykker og på anden måde gjort anvendeligt til forsendelse og efterfølgende omsmeltning. Her på Randers Grot, som er startet op i 1981, der har vi nu efterhånden fået så meget jern, så vi er nødt til at udvide vores kapacitet, og derfor så har vi så lejet et stykke ind på nærgrunden på cirka 4.000 kvadratmeter. Og vi er derfor så nødt til at udvide vores kaj også med 60 meter, på grund af at skibene lige er blevet større. Vi forventer her i 1999 udskibes der mellem 30 og 35.000 ton. De gamle bilvrag på kajen bliver måske atter til en drømmebil. De store mængder træ, der til stadighed ses oplagt på kajerne, er beregnet for eksport i modsætning til gamle dage, hvor træ udelukkende var en importvare. Det danske Hedeselskab samler en stor del af sin eksport af nåletræ og træflis i Randers, og er en af de eksportører, der flittigst drager nytte af havnens centrale placering i det skovrige Midtjylland. Kulskibe anløber havnen i takt med forbruget på byens kraftvarmeværk, og flytningen af værket fra Mariavej til havnen har forenklet hele operationen og reduceret omkostningerne. Omkring 100.000 tons kul indgår årligt i produktion af lys og varme til byens borgere. Når høsten begynder, bliver der travlhed på havnen, og byens borgere kan se udbyttet for omegnens marker oplagt på kajer og gader. Hver dag ankommer lastvognstog med korn, hvis kvalitet måles og vurderes. Jo, nu er det ikke vendt plads til.
Senere udskibes det fra siloerne til for eksempel østeuropæiske havne. Hvordan langt er det snart øst? Ved samme kaj losses råvarer til fabriksanlæggene. KFK importerer 1000 tons gødning til det danske landbrug, og firmaets fjernlager sikrer leverancer til de af centrene, der ikke ligger ved havn. Med varegrupperne korn, foderstoffer og gødning tegner firmaet sig for ca. 200.000 tons gods årligt over Randers Havn. En anden stor varegruppe er cement, der her ankommer med skib til Randers Cements lagertanke ved havnen. Herfra sendes det med tankbiler ud over hele landet. Adskillige firmaer forstår at udnytte Randers Havn og de fordele, der opnås ved at lade skibene sejle så langt som muligt og derved spare mange timers kørsel. Mange erhverv har relationer til Randers Havn, og mange mennesker er på den måde direkte afhængige af havnens eksistens. Men kun ét skib er hjemhørende i Randers, nemlig MS Cetus, hvis ejer og skipper Jens Mikkelsen bor i Randers. Her er skibet på vej til Hamborg fra Frederiksværk stålvalseværk med 235 ton stålplader, der kommer fra omsmeltet skrot. Ja, Cetus, I har på Italien. Ja, vi har passeret tonne 145 einlaufen til Holthusen Kai. Ja, in Ordnung. Jetzt kommt ein großes Containerschiff entgegen. Können Sie das sehen? Ja, wir können das sehen. Okay. Hamburg 904 fest hier. Ja, vi ligger her med 265 tons, og vi har brugt cirka mellem 33 og 36 timer herned. Hvor vi har et forbrug på en 1500-1600 liter olie. Så hvis man prøver at tænke lidt på det transport til søs, skulle der cirka 10-12 lastbiler, store lastbiler, for at transportere den gods herned, hvor at, de vil bruge måske 500-600 liter olie per lastbil, som jeg synes, at miljøet ikke vil have så godt af, og vi kæmper meget imod dem, der at, vi er lidt svært betrængt i den her småskibsfart. De fleste af byens borgere kender det lille fiskehus i Sydhavnen. Det er i orden, du. Men de færreste ved, at Randers også har en egentlig fiskerihavn. Her har en snes fritidsfiskere et idylligt sted, hvor de opbevarer deres både og garn. Fjordfiskeriet eksisterer, men kun i begrænset omfang, og ikke med Randers som den bærende kraft. Hele Gudenåen, fra sit udspring til havet, har været naturens gave til menneskeheden langs vandvejen. Et rekreativt område uden sidestykke. Og udviklingen af Randers Havn er sket i samspil med og i fuld forståelse for disse værdier. Mange mennesker tilbringer en stor del af deres fritid på eller ved fjorden. Og ca. 15 søsportklubber med over 1000 fartøjer i området vidner om betydningen af dette uspolerede stykke natur. Trods tilsyneladende overvægt af fritidssejlere, foregår samspillet mellem den rekreative og den erhvervsmæssige trafik på fjorden gnidningsløst.
Det er så smukt på fjorden ved solopgang og ved solnedgang, at man kunne ønske sig, at tiden stod stille. Men på havnen står tiden aldrig stille. Pontoppidan skrev om byens købmænd, at de hver morgen begyndte dagen ved havnen for at få indtryk af aktivitet og en fornemmelse af kontakt med den hvide verden. Sådan opfattes det også i dag, og måske er det under påvirkning heraf, at de, den forhenværende og den nuværende havnemester, her ved årtusindeskiftet, drøfter dette blev nået, og dette kan forbedres og udbygges. Fortid forpligter nutid over for fremtiden.